nej, jeg skal ikke ud og sejle, fordi det var slet ikke mig, og det gad jeg slet ikke. Den manta ray, det var som om, den bare var interesseret i mit kamera, så den kom, sådan, den kom bare helt tæt på. Og så lige inden han nåede mig, så dukkede den, så bøjede den af. Det var virkelig en fed oplevelse, og en rigtig fed film at gense. Og så tager jeg bare en sindssygt fed oplevelse med mig hjem på alle punkter. Altså, det har bare været for vildt. Og det er ikke helt skidt pakket. Jeg har læst statskundskab, og det søgte jeg ind på direkte efter gymnasiet, fordi at det tænkte jeg, det var en god idé. Hvor mange af mine veninder tog ud at rejse, og jeg egentlig også havde aftalt med nogen, at vi skulle ud og rejse verden rundt. Men så kom jeg ind på studiet, og så tænkte jeg, det er det, jeg gør, og begyndte at studere. Ja, så blev jeg færdig de der 5-6 år senere, og fik et job kort tid efter som konsulent. Og det var et godt job, som jeg har været rigtig glad for. Men jeg kunne også bare mærke, at efterhånden blev jeg mere og mere ærgerlig over, at jeg ikke på noget tidspunkt havde stoppet op og taget ud og rejse. Så det var sådan, jeg begyndte at trippe meget for at gøre et eller andet. Og jeg tænkte, det er en stor beslutning at sige sit job op. Er det ikke lidt dumt, når man nu har fået en god uddannelse og alt det her, og så bare smide det hele på jorden igen? Men så var det sådan også lidt, du kan sgu altid få et nyt job, og så farligt er det ikke. Altså, det skal nok gå det hele. Så ja. Men jeg overvejede det i lang tid, og snakkede med mange mennesker omkring det. Skal jeg nu gøre det eller ej? Og jeg tror, der var ikke nogen, der sagde, at jeg ikke skulle gøre det. Hvad var dine erfaringer med både sejlads og dykning, inden du tog afsted? Altså, jeg har virkelig været på bar bund med begge dele. Jeg tror aldrig, jeg har sejlet på andet end sådan Oslofærgen. Men jeg tænkte, jeg godt kunne tænke mig at udfordre mig selv lidt. Og det synes jeg også, at jeg er blevet med al den her søsyge og sådan. Og dykning, det var heller ikke noget, jeg havde prøvet før. Og jeg synes absolut ikke, at dykning var sjovt til at starte med. Efter første dyk, der tænkte jeg, det her det kommer ikke til at ske. Jeg har ligesom været med igennem sådan lidt tre etaper, kan man sige. Fordi da jeg kom, der lå Atlas jo stadig på beding i Puerto Rico. Og der skulle laves en masse arbejde, og det var lidt usikkert, hvornår båden kunne blive klar til at komme i vandet. Så det var noget med at gå og hamre og banke på båden og alt det her. Og så lå vi også lidt på beding i Panama, før vi kom afsted over Stillehavet. Ja. Og selvom det var ret hårdt det her med ikke at vide, hvornår vi kom afsted. Men samtidig så tror jeg også, at det har været med til at rykke mine grænser, eller hvad man udvikler mig, at jeg ikke ligesom har helt kontrol over, hvornår tingene sker, og kan planlægge mig ud af alt. Kan du fortælle lidt om turen over Stillehavet? Turen over Stillehavet var sådan en mærkelig blanding af, at på den ene side så gik det vildt hurtigt, og så på den anden side så gik tiden bare vildt langsomt. Jeg tror ikke, jeg spurgte Ken og Jakob om, hvornår vi var fremme før efter en 10 dage eller sådan noget, og jeg turde overhovedet ikke selv til dagene. Fordi hvis jeg begyndte at gå så meget op i det, så ville jeg bare tænke, fuck, der er bare alt for lang tid til det her, det klarer jeg ikke. Det var ligesom, man stod op til den samme dag hver dag, vågnede til den samme dag, hvor man havde styrevagter tre gange i døgnet. Så havde du maddag et par gange om ugen, og så skulle du vaske op. Og så var den dag gået. Så lå du lidt og sov, og så var du lidt søsyg og sådan. Så jeg ved ikke rigtig, hvad vi har fået tiden til at gå med derude. Det er noget mærkeligt noget tid på havet. Det er sgu meget sejt at kunne sige, at man har sejlet 26 dage over Stillehavet. Og så ramte vi Fransk Polynesien, hvor vi for alvor kom i gang med alt det sjove. Kom i gang med at dykke og kajakke og kom til vildt flot natur. Så det var der eventyret for alvor begyndte. Men jeg var også rigtig glad for de to første etaper.
Og så da I nåede til, var det oktober eller september, så besluttede du faktisk at blive noget længere. Ja. Hvorfor gjorde du det? Jamen, det var jo også lidt på grund af, at vi blev en smule forsinket. Så hvis jeg var taget hjem der i slutningen af oktober, så ville jeg have følt, at jeg ligesom kom hjem, inden det for alvor var startet. Så ja, jeg besluttede at blive halvanden måned mere på Atlas. Det kunne godt lade sig gøre. Og det har bare været nice, fordi at det er først derefter, at dykningen for alvor er blevet nice, og vi har fået alle de her helt unikke oplevelser, og der er kommet lidt ro på igen. Jeg nåede op på 60 styk. Og i starten, der synes jeg overhovedet ikke, det var sjovt. Jeg synes, det var virkelig ubehageligt med alt det her udstyr og slanger overalt, og at ikke kunne trække vejret gennem næsen. Så de første par gange, der var jeg virkelig sådan, jeg havde virkelig ikke lyst til at komme i vandet. Der gik lang tid, før jeg synes, det var okay, og endnu længere tid, før jeg synes, det var sjovt, og jeg begyndte at glæde mig til det. Men så ramte man bare lige pludselig et punkt, hvor man lige pludselig fik en god kontrol over, hvordan man lå i vandet, og det var bare, at man husker på at nyde alle de ting, og hvor smukt der er dernede. Så. Er der sådan en step sådan, før og efter den her tur? Nu er du snart på vej hjem. Ja, det synes jeg. Det, jeg har lært mest, det er det der med at tage tingene, som de kommer, og tage det stille og roligt, og ikke stresse så meget over tingene. Fordi hvis der ikke er vind den pågældende dag, så kommer du bare ikke så langt. Det er sådan, der er nogle ting, du ikke er herre over, og det gør ikke noget, at du ikke lige får lavet en lang checkliste hver dag og får udrettet en masse ting. Nu var vi 26 dage over Stillehavet. Og det var sådan, man lavede absolut intet i løbet af en dag. Det var tit, man bare lå i cockpittet og sov, og så spiste man lidt, og så sov man lidt. Så jeg tror, det har lært mig at tage det lidt mere stille og roligt livet, og nyde det lidt mere, og slappe af, og ikke jage rundt, og få tjekket en masse ting af på en liste. Så det håber jeg, at tage med mig hjem. Jeg synes, det er svært at pege på én største oplevelse, men vi har haft nogle vilde undervandsoplevelser. Blandt andet på et tidspunkt, hvor vi var nede på et dybdedyk, hvor vi ligesom fem personer havde sat os på rad og række på nogle sten. Duk, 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 duk. Så kommer der en kæmpe hammerhaj ind fra højre, og det var ligesom, den var bestilt, og så kom den bare sådan forbi her også, og vi sad bare og kunne kigge på den hele vejen igennem. Det var ret nice. Og en anden oplevelse, det var, vi har jo haft mange delfinoplevelser på Rangiroa. Der var på et tidspunkt, hvor Julie og jeg, vi var sådan her fra hinanden. Og alligevel så var der en kæmpe delfin, måske sådan her fra hinanden, der syntes, den havde plads til at komme igennem lige mellem os. Og vi stod bare her, og det var sådan, vi blev nødt til at rykke os tilbage for ikke at røre den delfin. Så det har været ret sejt, at de har været så legesyge, delfinerne, og har opsøgt os. Wow. Ja. Er du klar til at tage hjem? Ja. Jeg synes, det passer meget godt med, at jeg skal hjem i morgen. Jeg glæder mig til at komme hjem og bare ligge på en sofa lidt og selv styre ens hverdag. Jeg tror, jeg kommer til at nyde det rigtig meget den første uge eller sådan noget. Men jeg tror også, det efter den der uge kommer til at blive lidt trist og deprimerende med vinterkulde og så bare være alene i den der lejlighed. Og hvad kommer du hjem til? Nu skal jeg jo hjem og være arbejdsløs, men jeg havde regnet med, at jeg skulle ligge i hvert fald hver anden aften i trampolinen her og tænke over, hvad jeg gerne ville lave, når jeg skulle hjem. Hvad for en type arbejde, jeg gerne vil søge, men det har jeg ikke rigtig gjort. Men jeg tænker alligevel, at der er blevet bearbejdet et eller andet i underbevidstheden. Man har jo udviklet sig, så må ikke, at man er lidt mere klar i tankerne omkring det, når man kommer hjem alligevel nu.